Og så får jeg også besøg af Toke. Toke, hvordan skal man flirte med damerne? Det skal man jo gøre med et kys på hånden og lidt charme. Lidt charme og et kys på hånden. Ja. Toke, han er rapper, han er skuespiller, han er faktisk også tv-vært, og ham skal jeg snakke med lidt senere i programmet. Men vil du ikke have lov til at byde velkommen til programmet op til det kamera der? Jo, god aften Danmark. Og velkommen. Lige præcis. Om et øjeblik skal du møde en af morgendagens måske store stjerner, eller altså faktisk så er han allerede lidt af en stjerne. Han hedder Toke Bjarke og er 8 år gammel. Der kraft med sammen. Hovedrollen i kortfilmen Jeg vil være voksen har indbragt den unge filmskuespiller Hæder. Så sent som i aftes var der stor ros på en oceansk filmfestival. Men Toke Bjarke er også rapper. Jeg går til undervisning for at være ting. Så hvorfor kan man lære ikke bare være fæng? Og Toke Bjarke er vært på sit eget internet-tv-program. I dag skal vi snakke med Brian Mikkelsen. Til foråret har Toke en hovedrolle i en stor dansk spillefilm, og der mangler ikke tilbud til det pur unge talent. Du er kulturminister. Hvad har computerspil med kultur at gøre? Og Toke, Ja. velkommen til. Hvorfor er du så fin i tøjet? Jeg kunne drage. Jamen, det er da fordi, at det er en stor dag. Ja, og fordi du har været til fest i går aftes, der har du også det der på, ikke? Ja, det har jeg i hvert fald, ja. Hvad var det for en fest? Jamen, det var noget, hvor jeg fik specialprisen, og dommerne tog mig op på skuldrene. Og, Fordi du har været med i en film? eller fordi jeg vandt specialprisen. Ja, for den her film, du havde været med i, fordi du synes, du var super god i den der film. Nemlig, ja. Men der er jo ret meget, du er god til, for du stillede op i Danmarksmesterskaberne i rap for børn sidste år. Hvad nummer blev du der? Der kom jeg på andenpladsen. Hvad var det for et nummer, du gav der? Jamen, der gav jeg et smil på læben. Hvordan lyder det? Det lyder altså omkvædet af, jeg kan mærke, at dagen i dag bliver en god dag. Yeah. Hvis man tager en dag ad gangen, så bliver livet en smal sag. Sådan. Ja. Du er super god. Ja, tak. Du gider alt det der med at optræde, det er du fuldstændig vild med. Hvorfor er du det? Jamen, det er fordi, at jeg vil sige sådan her, ikke? Jeg synes, at jeg er talent. Og men altså, jeg optræder også, fordi jamen, jeg synes, det er hammerende sjovt, og det er hyggeligt at møde mennesker, man synes er seje for tv, og det er bare hyggeligt at hænge ud med. Du siger selv, at du er talent. Hvordan ved man, om man har talent inden i sig? Altså, det er ikke på den måde et talent, men altså, jeg mener sådan her, at altså, folk synes, at jeg er god, og det er jeg rigtig, rigtig, rigtig glad for. Det kan jeg godt forstå. Altså, du er skuespiller jo også, ikke? Ja, det er rigtigt. Og du er tv-vært, og du rapper, som vi har snakket om. Hvad er det, sådan en skuespiller skal kunne? Hvordan skal man være en god skuespiller? Altså, man skal kunne begynde og... Altså, man skal være ked af det, og så lige pludselig gå hen og være glad. Og ja. Ja. Hvordan er det, når du er ked af det, for eksempel? Hvis du nu skulle spille ked af det lige nu, hvordan vil du så gøre det? Ej, det er meget sørgeligt, den her. Det er totalt ked af det. Hov, så bliver du glad igen. Det er det. Det er meget mere at skifte hele tiden. Altså, hvad nu, hvis du skulle være i en film, hvor du skulle græde? Vil du kunne det, tror du? Altså, jeg kan begynde på 15 sekunder eller sådan noget. Vil du prøve det? Det er også ret svært, når man står i Tivoli. Og... det er ret svært at begynde at sidde og græde herinde. Man står i Tivoli med en masse søde mennesker. Altså. Jamen, det er rigtigt, når man er i så hyggeligt selskab, som vi er lige nu. Ja. Hvad er det næste, du så skal lave? Altså, hvad skal du i gang med? Jamen, altså, faktisk så kom der rigtig mange forskellige manuskripter ind for højre og venstre. Og... Er det rigtigt? Ja. Som vil have dig med i film? Ja, selvfølgelig. Nå, sejt. Så kigger du på de der manuskripter også, eller hvad? Ja, altså, jeg bygger selv lidt op og synes, kunne der ikke lige være det, og så videre. Ja. Der er en film, der hedder Alene Hjemme, som der er snak om, måske skulle laves på dansk. Ja, har du set den amerikanske udgave af den? Ja, det tager jeg. Altså jul. Ja. Hvad synes du om den? Den synes jeg er rigtig god. Den vil jeg, altså, vi skal til at lave den. Vi skal måske til at lave den danske udgave af Alene Hjemme. Hvor du så skulle spille Alene Hjemme, hovedrollen. Ja. Det er jo en totalt sej rolle at spille, hvor du fylder rigtig meget. Jeps. Altså, når du så bliver større end 8, så bliver du 9 og 10, og så på et tidspunkt, så bliver du voksen. Skal du så også være skuespiller der? Ja, jeg skal være skuespiller og rapper. Og rapper? Ja, selvfølgelig altså. Ja, selvfølgelig altså. Ja. Og det er du helt sikker på? Ja, selvfølgelig er det. Du skal ikke være pølsemand eller ingeniør? Eller ansat her i Tivoli?
Nej. Så nede på plænen her, på den store scene hernede, der skal vi se dig stå og rappe om nogle år. Ja, selvfølgelig altid. Ja. Er det rigtigt? Yep, Det er en selvfølgelig. aftale, og så kigger du her til mig, når du er færdig henne på scenen. Selvfølgelig. Er det så en aftale? Det er en aftale. Så gør vi det. Og så held og lykke. Tak. Og tak for besøget, Tove. Velkommen. Og så skal vi over til nyhederne og høre dig, Jesper Steinmetz. Hvad står øverst på din dagsorden i aften?